Velkommen her til Friluftsfælden, som jo er det 19. i rækken. Og i år skal vi jo opføre en kabaret i dit korte liv. Kai Normann Andersens melodi er udsat for en kabaret. Det var netop den udfordring, som teaterforeningen Gram Friluftsspil tog op, da de i sensommeren opførte forestillingen I det korte liv, som netop er baseret på Kai Normann Andersens musik. Han bliver betragtet som en af de førende danske komponister i første halvdel af det 20. århundrede og skrev over 900 melodier i sin karriere. Og til at byde alle sammen velkommen her i år, har jeg taget vores borgmester, Hans Peter Geil, med. Så hvis du vil overtage mikrofonen, Hans Peter, så værsgo. Det vil jeg gerne. God aften alle sammen, og velkommen til en af de smukkeste friluftsscener, vi har i Sønderjylland. I dit korte liv, solen skinner. Det plejer at gøre herude, når vi har friluftsspil. Det gør han også i orden. Hvis jeg ikke tager helt fejl, så er Kai Normann Andersen en af de mest succesfulde komponister, vi har haft. Han har skrevet over 1000 melodier, og I har valgt 20 af dem i aften. Og dem, der ikke bor i Gram og vil gerne nyde, så kan man faktisk gå op i Lunden her bagved. I kan nok ikke nå det i orden, for I skal nok synge, gå med i Lunden, så spidser I munden. Det kan man nok gøre til hverdag heroppe bagved Lunden. Og hvis ikke I skulle vide det, det er helt gratis. Det er noget folk sønderjyder, de godt kan lide i hvert fald. Men så har en anden lille sjov ting, det er faktisk Kiss Alive, de har 10 års bryllupsdag i dag. Kan I ikke lige... Ja, det var sidste gang, det var tæt. Skal vi ikke lige give dem en hånd? For 10 år siden, der giftede vi dem nemlig her over scenen, og det er grovnem at huske. Men tak til Kiss Alive og alle amatørskuespillere for at lægge navn og krop og sjæl til med entusiasme og komme med de gode melodier, som vi alle sammen kender i hvert fald. Hvis den sidste, jeg husker, den aller sidste dans, mener jeg, at den blev jo faktisk populær på grund af Kim Larsen. Han lavede den. Den er virkelig en smuk sang. Det er mange af hans sange. Jeg håber, at vi får en rigtig god fornøjelse af de gode sang. Tak til Kiss Alive for jeres engagement og med alle amatørskuespillerne bagved. Jeg håber alle sammen, I er nyet, får en rigtig god orden i det korte liv med mange gode melodier. Hjertelig velkommen og god fornøjelse. Så skal jeg også lige byde velkommen til de to forfattere af stykket, som har taget turen fra Aarhus og her i aften. Så vi kan lige give dem et klap. Vi sender nu første del af kabaretten. Så gerne. Et enkelt eller dobbeltværelse? Et dobbeltværelse. Ja, lige skriv det med gæstelisten. Ja. Har I travlt for tiden? Ja, det går lige. De får værelse nummer 2. Tak det. Bitte Sørensen! Bitte Sørensen! Kufferne! Kom nu lidt i gang. Værelse nummer 2. Værelse nummer 2. Ja. Jamen er det ikke? Jeg har navnet. Der er direktør Berg. Jensen. Nej, Jensen. Jensen. Ja, goddag, Jensen. Vil de skrive dem i gæstelisten, herr Berg? Ja, kan de da tro. Herremand, Berg, hvad fruer? De får værelse nummer 4. Det samme som sidste år? Det er samme som sidste år, ja. Med udsigt til haven? Med udsigt til haven. Bitte Sørensen, kufferterne. Kom nu lidt. Direktøren skal jo ikke vente her alene, vel? Værelse nummer 4. Til haven.
til haven. Den tager jeg selv. Goddag, frøken Madeleine. Savnet mig? Selvfølgelig. Vil de skrive dig ved gæstelisten? Du får værelse 6, som til vanligt. Det kender jeg. Tak skal du have. Birte Sørensen, kuffer. Kom nu lidt i gang. Værelse nummer 6. Værelse nummer 6. Som til vanligt. Som til vanligt. Excuse me. Yeah, I would like a room for, let me see, a week. Is this possible? Yeah, it's det er okay. Do you want full pension? Pension? No. Jeg har stadig min salary. Salami. Nå, han får fuld pension. Write your name in guest list? Pardon? Your name? Navn? Oh! Ja, her. And this is... Det er ikke klart. This is vores nøgle, key, unlock, lock. Yeah. And if you want some problems, just come to mig. Thank you. I should remember that. You can sit down over there and take a slapper. And we take your cases. Cases? Oh, my bag. Thank you. The door has fallen off. Yeah, I'm sorry. Se, Bette Sørensen. Sådan skal det ikke gøres. Jønsson her har rejst på de 7 have. Så vi har jo prøvet lidt af hvert. Nu kan det simpelthen være nok. Nu vil jeg ikke finde mig i det mere. Jamen, det må du da også kunne forstå, Jønsson. Ja, det kan intet menneske være tjent med. Hvad står du der og glor for? Jeg har også sagt til frøken Andersen, men nu må pipen have en anden lyd. Nogen af os har jo arbejde, der venter. Er hun ikke bedårende, det lille pus? Bedårende? Ja. Anne? Mm-hmm. Jo, hun er da bedårende. Anne, er der noget hys i dag, hva'? Er der noget nyt i det? Næh, det er det vel lidt. Tag en selv. Tak, som bliver. Skål i skiv. Skål. Det er Højne Højne Hansen. Nå, hvad så? Ja, hvad så? Ja, hvad så? Hvad går det med forretningen? Jo, det går. Hvem er det, du har siddende derovre? Fine gæster. Det er en rigtig overlord. Ja, Jensen her måtte jo have sit bedste engelske frem. Nå. Ja. En rigtig overlord. Nej. Hvor er Andersens pensionat blevet henrivende? Ikke, Herman? Som du siger, Ingeborg. Og så nydelige gæster. Som du siger, Ingeborg. Har han ikke arbejdstøj på? Som du siger, Ingeborg. Ja, det forstår jeg ikke. Nej, det gør du vist ikke. Som du siger, Ingeborg. Det kunne være, at man skulle gå ud og putte det af. Lidt i eftermiddag. Ja, ja. Som du siger, Herman. Man kan vel stadigvæk gå sine 18 huller? Ja, som du siger, Herman. Men hvor er mit jern? Hvad siger du, Herman?
Tjener! Og de ønsker? Vil du have kaffe? Jeg vil godt have kaffe, hvis du vil have kaffe. Ja, men jeg vil have det samme som dig. Du behøver heller ikke få kaffe, hvis du hellere vil have... Siger du det, fordi der er noget andet, du hellere vil have? Nej, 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 nej. Kaffe, det er fint. Jamen, det skal ikke bare være fint. Er det det, du helst vil have? Jeg vil helst have det samme som dig. Hvad kan man ellers få? Elskovs te og flette honninghjerter. Ja, så tror jeg hellere, vi vil have kaffe. Men vi vil godt have de flettede honninghjerter, ikke? Jo, min skat. Så gerne. Tak, Jønsson. To sorte med flettede honninghjerter. Nå, skal man nu også ordne det? Forelsket. Ja. Ja. Herregud, går du stadigvæk og brænder på Frøken Andersen? Giv en mere. Tak. Den møder bare op med en blå viol og en kasse sol. Skoven skifter tøj, og månen ryster på sit gamle kloge hoved. Den ved nøjagtigt hvad den vil få at se, og hvad der vil ske. Alle går rundt og forelsker sig. Hjerterne banker på alfavej. Hver visket og drømt bag hegn og krat. I morgens lyse nat, når hele verden holder stille møde. En gang om året på samme tid glemmer man hverdagens frøvl og strid. Hver et levende væsen slår en krøl på næsen og forelsker sig. Ved du hvad? I det lægten er det billigere at købe sig til det lidt, det er. Hvad tror du ikke, herr Berg, han giver for fruens pensionatsophold? Og strikketøj. Ja, uha. Ja, ja. Skal vi ikke lige... Nogle små glas. Ja. Skål. Skål. Det var så to kaffe. Med flettet honninghjerter. Værsgo. Tak, men de er da ikke flettede. Det var beklager. Det var de mest flettede, vi havde. Nå, nå. Tak. Så, du gamle. Skål i skivet. Ned i løgneren. Skål. Nå, Jønsson. Har alle fået deres værelser? Ja, det hele skulle vist være i orden. Nå, da. En englænder? Ja, han har vist ikke fået sit værelse endnu.
Det er Jønsson. Kufferten. Kom nu lidt i gang. Nu skal jeg. Ja. Det ordner jeg selv. De må undskylde ventetiden. Åh, oh, det kan ikke spore. Deres værelse er klar om et øjeblik. Mange tak. Er det ferie, der bringer dem til Danmark? Ah, både og. Så? Åh oh, ja, når de nu spørger, så kommer jeg selv ud. Sagen er den, at jeg mistede min far under krigen, og pensionæret her var faktisk hans sidste kendte opholdssted. Nå. Ja, jeg havde håbet på at kunne få lidt mere at vide om min far. For at finde ud af, hvordan han kommer der af. Hvor længe har pensionæret egentlig været i firmaet at eje? Lad mig se. Jeg har arvet pensionatet her efter min far, som arvede det efter sin far. Så det har været i familiens eje siden, hvad må det være, begyndelsen af 30'erne. Nå da da. Det lyder som om jeg kom til en rette. Jeg håber, jeg kan være behjælpelig. Men som så er blinske herres værelse klart. Nu skal jeg følge dem op. Nå, ja, thank you. Ja. Nu. Ja, så lang tid kan det da ikke tage lave et stykke arbejde her. Det er som om jeg kan nok at se til. Oh, og det kalder man en stuepige. Ja, det er Sørensen. Hvis du finder en bakke, og så armene frem, ikke? Kom så. Gang. Oh. Skal da også ordne det hele selv? Kan jeg ikke finde ud af noget længere? Så skrapper kællingen igen. Hun burde da nok i at komme der med. Der. Hvis du ellers kan løsrive dig, så skal der lige rettes lidt på duen, ikke? Hvad så, tøffel Jønsson? Skal vi ikke lige tage et sæt med? Skal man. Nå, hvad blev det så til med de due? Ej, ved du hvad? Jeg klarer det bare selv. Der er jo ikke nogen, der kan hjælpe mig længere. Han har åbenbart nok i sig selv. Du skal ikke give en mere til mig, Ivo. Så laver du dig lidt. Skål! God aften, sødeste. Jeg ser lidt topt ud. Er her ingen? Jo. Hvad så? Skal du lige mærke suset fra de syv have? Så. Gem nu lige lidt til senere. Ja, det kan også godt blive lidt til dig, da. Nej. Okay. Er musikeren kommet? Ja, han er lige ved at være klar. Og gæsterne, de er lige på trapperne. Kan jeg ikke lige få et eller andet, bare et lille glas noget? Tøjde! Ja, det har vi. Du kan jo starte med at prøve mig. Ja, så skidt da. Der er vist nok til begge to. Hvis I har lyst til at synge med undervejs, så på side 7 i programmet, der står den sang. Velkommen til. Jeg vil rigtig gerne have lov til at byde alle gæster velkommen her på pensionatet. Jeg håber, I alle sammen vil få et behageligt ophold. Det har altid været kutyme her på pensionatet med underholdning. Og i aften har vi fået hjælp af vores musikere og igen af vores skønne Madeline. Giv hende en hånd, mine damer og herrer.
Jeg vil gerne starte med at synge en sang om min fødeby, København. Man bliver så glad, når solen skinner. Hjertet hopper i mit bryst, dagen går med liv og lyst. Der står skrevet kys på hver pigemund. Foden flytter sig adræt, sindet bliver så lyst og let. Hjernen bliver så klar, og det har jo sin grund. Man bliver så glad, når solen skinner. Så glemmer sorg og sund og savn. Når den forbyder tårn og tinder, så tager jeg byen i min favn. Forklar mig, hvad der sker, mens jeg går rundt og lærer. Jeg bliver så glad og fri, men bliver nok forbi. Jeg bliver så glad, når solen skinner på gamle kongens København. Det første spæde blad grønnest bliver jeg kisteglad og synes København er det bedste sted. Når jeg mærker det er vår og den første lærke slår, kribler det i mig, så må jeg synge med. Man bliver så glad når solen skinner, så glemmer sorg og søvn og savn. Så vil jeg gerne slutte af med pige træd varsomt. Ung og glad som en plage var jeg selv engang. Tankeløs jeg en dag ind på scenen sprang. Ak, om du ligesom jeg drages af dens magt. Hør min råd, gør det ej, tag dig med i hjert. Pigen træd varsomt, de scenen er små. Himlen er malet og slet ikke blå. Slukker man blot ved et tryk på en knap. Hver en blomst, hvert et blad, alt det grønne løb. Ak, det er sekundad, maling, snaps og skyld. Der bliver koldt i dit sind, som en dødens gys. Og du går som en blind i det stærke lys. Pigetræet var som de scenene så. Ønsk dig af det, som du aldrig kan nå. Alt hvad du tror er så yndigt og smukt. Blegner og falder når lyset er slut. Hvis en dag du bliver træt og vil være fri, ak, det er ikke let, så støren i. Vejen ind ser du, den træder let man på.
vejen ud, lille ven, den er tung at gå. Min bar. Gør så dader, du. Jeg vil gerne vide, hvornår du fik gjort noget ved den seng. Jeg ligger jo og roterer og roterer. Som en pølse på spyd. Nej, det er over på grillbaren. Kom her. Du står og tærer dig. Har jeg ikke sagt til dig, at du skal ikke satse på den fløs? Brug din charme på den lille herr Sørensen. Jamen, han er da lækker. Åh, hold nu op. Sæt os. Så får du den bare en til. Og der har vi den onde, skønne Madeleine. Åh, luk kajen, Jønsson. Og giv mig noget at styrke mig på. Rejser vi os ved det træ, vi er faldet ved? To træve. Og i koldt vand. Så er du sød, Jønsson. Så gerne. Men, hvad med et lille morgenkys? Det kan du da godt få. Hvis du er til drageånde. Hør hun ikke. Min Madeleine, min Madeleine, dine øjne fra plads begalle ålder sine. Der kan man finde magen til hende. Madeleine, hun er købt ved en havn og inde.
har på min Madeleine. Min Madeleine. Hun er mit et, hun er mit alt. L'amour. Lejlighedsvis kaldes Paris byen med de små magdalener. Lige så siger en hver englænder, schweizer, rumæner. Hver en by, hver et sov har jo de hekse, som de fortjener. I København går der en rundt med disse yndige ben. Min Madeleine, min Madeleine, ligner en drøm fra plads til alle årene scene. Der kan man finde magen til hende. Men Madeleine, hun er københavn og inde. Hun er min ven, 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 veninde med K. Og hendes kys, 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 har jeg ene ret på. Min Madeleine, min Madeleine. Hun er mit et, hun er mit alt, l'amour. Jeg gider ikke til pjat nu. Nå. Nej. Man er nok lidt morgensur. Jeg tror, jeg går op og lægger mig igen. Kan du ikke sende hende den barmfager? Anna? Ja. Kan du ikke sende hende op med en morgenbakke? Jo. Hun er da noget så dejligt. Jo. Jo. Men hun har glemt at skrue op for charmen i dag. De synger godt, Jensen. Jo, tak. Ja, men det er jo lidt noget, når man er på sø. Jeg kan forstå, at de har været i Paris. Ja. Hvad, de står på Louvre? Louvre? Nej, hende har jeg ikke været på. Nej. Hey, hvor har været du så mange andre? Man finder så meget, når man bygger om. Let me help you, fru Andersen. Det behøver de da ikke. Værsgo, du skal. Gud, Jønsson. Se, et ungdomsbillede af min mor. Hvornår må det ikke være taget? Kan de egentlig se det? Adorable. Man plejer at kunne se det om bagpå. Og gør det noget, hvis man løser rammen. Nej, endelig. Adorable. Jeg skal lige have min briller på. Hvad står der? 1945. Var din mor her i 1945? Jo, hun sang her på pensionatet. Dengang ejede min farfar pensionatet. Aha, der mor var sangerinde. Det kunne ikke være sådan, at der måske var sådan en gæstefortegnelse fra din farfars tid? Jo, hvorfor ikke? Må se. Jamen her, en dagbog. Se, det er min mors håndskrift. Hvad står der? 2. marts 1945. Jeg har gjort det. Jeg skal for første gang deltage i en aktion. Det er færdigt. Det er færdigt. Det er færdigt.
Så er vi tilbage i 1945. Gribe efter blanke ting ved hverdigt gråde lille barn, binde andre med en ring, gør man som hebe far. Tænk, hvor har man stået tit og delt et vinduesparadis. Helle, helle, det er mit, og livet går på samme vis. Man binder os på mund og hånd med vanens tusind stramme bånd, og det er besværligt at flagre sig fri. Vi leger skjul hos en, som ved skærme os mod ensomhed med søde kontrakter. Vi luller os i. Kunne vi forbyde de tre ord, jeg lover dig, var vi vist i kærlighed på mere ærlig vej. Med hånd og mund, det gælder kun den korte stund, til glæden er borte og alting forbi. Kærlighed og ægteskab, hvad kommer de hinanden ved? Som hedens tomme gav, til kæben går alene. Elsker er den vilde blomst, i gardner hænder går den ud. Skærmet får den sin bekomst, men blomstrer et i storm og slud. Man binder os på mund og hånd, vanens tusind stramme bånd, men ingen kan ejes. Vi flagrer os fri. I alle kærtegn er en flugt, de røde sansers vilde flugt, fra pligternes tunge fortrampet sti. Ikke eje mig, jeg ejer ikke dig. Alle mine kys er ikke ja og ikke nej. De ord vi svor med hånd og mund, de gælder kun den svimle stund. Det netop er kysset fra dig, jeg kan lide. Møde hvad der venter os, og ingen ved hvordan det går. Bære skinnen uden trods, hvad der så forestår. Glad vil være en venlighed, men uden tro at det bliver ved. Søge fred i det vi ved, at vi har ingen krav på fred. Man binder os på mund og hånd, men man kan ikke binde ånd. Og ingen er fangne, når tranken er fri. Lykkes i sit eget vær, når bare vi kæmper for det vi kan lide. Den som holder sjælen rank kan aldrig
som vi bestemmer selv. Det lover vi med hånd og mund. I mørket før i morgenstund. At drømmen om frihed bliver aldrig forbi. Bravo, Fräulein, bravo, bravo. Wunderschön, wunderschön. Bitte, kommen Sie bitte hier. Wollen Sie nicht mit uns trinken? Nej tak. Med alle andre. Opa. Ja, ja. Det er sådan, de skal have det. Ja. At hun tør. Tør hvad? Synge den slags sange. Ja, hun tror, hun er noget. Hvad mener du? Ja, bare fordi at hendes far ejer stedet her, så føjer hun sig frem. Åh, oh, det. Skal vi ikke gå over og hilse på den? Selvfølgelig. Nå, gejler. Jeg har fået okay fra London. Er alt på plads her? Ja. Nej. Vi mangler stadig den finlige kurér. Ja, ja, ja. Men barnevognen er skaffet. Hvad med Yrsa eller Elinor? Nej. Jamen, hvad med Gerda? Det må måske ikke så tosset en idé. Ja, jeg venter lige. Kan vi stole på hende? Du hørte hende da lige. Hent hende. Ja. Gerda, kom ind. Kigge! Gerda. Værsgo at sidde ned. Lad mig præsentere dig for en af vores engelske venner. David. Please to meet you, miss. Gerda Andersen. Ja. Kan du køre en barnevogn? Ja, det skulle jeg da mene. Hvad skal der være i den? Våben? This is okay. This is okay. Ja. Du hører fra os. Det var så første del af Kabaretten i det korte liv, som blev opført af Gram Friluftsspil. Vi bringer næste del på tirsdag.